Hej så, mit navn er Palle. Jeg er lige nede hos en af vores leverandører og kigger på nogle borde for en kunde. Vores kunde har spurgt på et bord, et marmorbord, ca. 140 cm i diameter. Og som I kan se, er der masser af borde hele vejen i. Der er en tur efterfølgende. Okay, godt. Her har vi et bord, et rigtigt marmorbord, der er lavet for cirka 15 år siden. Det er den eneste af sin slags. Det er håndlavet. Og det er et af de største marmorbord, der ligger herinde. Det er 130 cm i diameter. Det er indgraveret, det vil sige, det er gravet ud og indlagt igen, de her blomster. De forskellige typer marmor. Det er muligt at få fat i dem i andre størrelsesforhold, men de er meget dyre at producere, da det er håndlavet. Til gengæld har vi de her, som er lavet på en lidt anden måde. De er stadig marmor, men en anden type, hvor det ikke er håndlavet. Her der har vi den 120 cm i diameter. Og det er sådan standardmålene for de fleste af bordene hernede. Så vil vi en hurtig tur rundt og kigge på bordene. Et andet glat bord. Et tegnet bord. Utrolig flot også. Bord en tiger på. Og herovre der har vi endnu flere typer bord. Det her, det er igen samme type indgraveret. Så det er gravet ud, og så er det blevet sat ind igen. I kan se linjerne her. Og det hele det kan laves på mål. Det er der ikke nogen problemer i. Men standardstørrelserne er 130-120 cm i bredden. Yderligere så kan vi også lave specialdesignede sokler. Sørg for det. Og der er igen, og vi tager et eksempel. Det her det er håndlavet, udgravet og er cirka 120 cm i diameter, 125 cm i diameter. Se den her to ud. Håndlavet, indgraveret hele vejen igennem. Og det var der mange af.